Men det er faktisk blevet Riise og Ronny. Og Ronny, ja. Det er satme gået stærkt. Ja. Men de kender hinanden fra Randers, så... De mødtes ved Randers Regnskov, er det ikke det? Ja, det er et eller andet helt sindssygt. Altså, de har den dårligste humor. Ja. Altså, det er jo altså Mokais og choksko, der kører helt igennem der. Ja, det er det. Vi kan ikke slet ikke køre på det. De er uintelligente. Ja, og københavner. Altså, de siger lidt sig selv. Ja, de er sgu meget sjove. Ryan and Jeppe. Ja, These guys are still together. Nu er der så også Mensa og Ryan, vil jeg sige. De er bedste venner. Ja. Og til genoptræning sammen og alt muligt. Altså. Ja. Og de sidder ved siden af hinanden. De sidder og nusser hinanden konstant. Ja. Og lige pludselig, når man kan høre et eller andet, så kommer der over på deres bænk af en eller anden dum kommentar eller et eller andet. Der sidder der en papegøje over det andet hjørne og skriger af grin. Ja. Så det er håbløst. Men så kan komme lidt med i den gruppe også der. De hænger lidt for meget sammen. De har det sjovt sammen. Ja, det er lidt for meget måske. Men nej, de smitter af på os andre. Ja. De gør sgu folk i godt humør. Nogle gange lidt for godt humør nogle gange. Ja, det er lidt useriøst nogle gange, synes jeg. Det er svært at holde fokus nogle gange, tænker jeg. Ja, især Kevin, når han kommer med sit grin. Ja. Programmet blev præsenteret af Odset.